Martina. Van Gans, ik had voor je kans gegeven. Hier een deel. Fordi man bliver fanget i, at man er dårligere indbyrdes på grundspidsplaceringen. Det er også derfor, det her det er så ekstremt vigtigt. Det vi snakker om hele sæsonen, at det der med at blive nummer et. Så kom Magnus Jøndal lige listende ud fra fløjen. I den her kamp. Og Jøndal scorer på Akkerfors. Nu begynder det at ligne en GOG-sejr. Men det er det rigtigt nok. Man kan sige, hvor vil de have afslutningen fra, ikke? Altså, Jøndal havde lige...